Team Internet Family. Jeg har rigtig, rigtig good news til jer alle sammen derude. Min hjemmeside er kommet op at køre, og den hedder andersdb.com nu. Jeg har skrottet hele brandnavnet Dal Digital. Så det skal vi bare fuldstændig glemme nu kollektivt alle sammen som lille community. Hjemmesiden i sig selv, den er super lækker og nem at gå til. Der er ikke så meget fik om det, ikke med alle mulige random crappity crap. Der er nogle forskellige sektioner inde på hjemmesiden. Der er blandt andet shop, som jeg er mega stoked over, for der er rigtig mange af jer, der har efterlyst de her klistermærker, blandt andet til jeres MacBooks foran på æblet der, så den lyser op og ser awesome ud. Og der er kommet en blogging-sektion inde på hjemmesiden, hvor jeg kommer til at udtrykke mig lidt i tekst her i fremtiden om forskellige ting. F.eks. nye projekter, måske noget behind the scenes. Jeg har ikke helt bestemt, hvad det skal være endnu, så det bliver også to be announced. Så er der kommet en videosektion, hvor man kan se alle de forskellige projekter, vi har lavet med Kia, med Kilroy, og jeg har lavet en film for Mads Nissen, ham som lige har vundet World Press. Og der er en masse fede ting, som man kunne tjekke ud derinde. Nok noget, I har set, men om alle omstændigheder, så er det derinde som sådan et portfolio. Og jeg tror, en af de sidste ting, som jeg vil sige her i dag, on the announcement video, der er kommet en podcasting-sektion. Den hedder bare podcast derinde, der kan I trykke på den, så kan I lytte til alle podcastene, og I kan downloade dem. I kan endda gå ind på jeres smartphones, og så kan I gå ind på det link, der hedder fgttv.podbean.com, og så kan I faktisk putte det ind på jeres telefon som sådan en lille app, så I kan have Dalvlog for Grimse TV som app på jeres smartphone, uanset om det er Apple eller Android. Så det er jo mega awesome. Og for Grimse TV er under review inde på iTunes, så derinde kommer den lige om lidt. Så ja, Internet Family, I kan gå ind og skaffe sådan nogle her. I får 10 klistermærker for 30 kroner, og der er forskellige print derinde i forskellige størrelser. Der er A3, A2 og A1, så lidt stor, lidt større og rimelig stor, ligesom den her oppe bag mig her. Så Internet Family, jeg er stoked, jeg håber I er stoked, og kan I have en god dag, og husk at se vloggen. As usual.